sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I tænker det rigtige som mig. Morten, han er med for en gang skyld. Ja, ja. Han er kommet hjem til Jylland. Vi skal nemlig efterligne en video, som vi lavede for 6 år siden, hvor vi lavede en Q&A. Vi skal lave en Q&A. Og nu er vi jo vokset meget og ændret os meget, så det vil være sjovt at sammenligne de to videoer, som vi laver nu og for 6 år siden. Og det er jo faktisk det samme spørgsmål, vi skal svare på. Ja, første spørgsmål, det er... Lav en dramatisk intro. Vi er jo faktisk blevet ældre, hvis I ikke har set det. Jeg ved godt, jeg ikke er blevet større, men... Det er jeg faktisk. Jeg er blevet faktisk rigtig høj. Nej, jeg er blevet faktisk meget større. Mega høj, jeg sådan ja. Vokset næsten over dig. Mega høj. Dengang vi filmede den her video sidst, der var du cirka sådan noget... Hvad var 6 det? 6 år. 6 år. Og jeg var 18 år. Og jeg havde stadig rynker dengang. Okay. Så det er jo meget sjovt at sammenligne de her videoer for at se, hvor meget vi egentlig har ændret os, om vi er blevet bedre til nogle af tingene. Så lad os også, apropos det, se hvem af os to, der kan holde vejret i længst tid. Jeg puster altså bare min luft ud, så jeg trækker ikke vejret. Jeg gjorde det bare for at se sej ud, for at være det, gør det sværere for os. Forvirrende. Det er lidt mærkeligt. Jeg forstod det ikke helt, men nej, altså... Jeg tror vist, at vi fik afgjort, at det var mig, der var bedst. Hvem kan bedst sige, vi plukker frugt med en frugtplukker? Vi plukker frugt med en frugtplukker. Vi plukker frugt med en brugt frugtplukker. Hvem plukker frugt med en... Vi plukker frugt med en frugtplukker. Vi plukker frugt med en frugtplukker. Det var fabulous. Altså, jeg er også blevet bedre til at tale. Få din søster til at stå på hænder, og du skal løfte hende op. Hvorfor skal jeg løfte på hænder? Det er altså også nogle lange stikker, der er på hænder. Du skal stå på hænderne, ikke hovedet. På hænderne? Nej, ja. Sådan her. Det ser ikke sådan super godt ud, det her, gør det? Det ser til, at vi har fået en lille smule bedre balance. Ja, det føler jeg. Jeg føler bare sådan virkelig bare, jeg gik ind og følte den. Jeg gjorde det bare super godt, og jeg stod bare der. Tegn hinanden på et stykke papir med lukkede øjne. Let it go, let it go. Den er stor, og så det tager. Dengang jeg var 10 år, ikke? Der var jeg vildt god til at tegne Anders Sand. Jeg skal lige have mine kunstneriske solbriller på, ikke? Hvad var det, vi skulle tegne? Hinanden. Hinanden, er det en form for en and, eller? Jeg er bange på, at jeg tegner sådan ikke på papiret. Okay, er du færdig? Hvorfor jeg bryster? Okay, så nu ved jeg ikke, hvor jeg tegner din krop henne. Jeg tegner bare en cirkel og håber på, at dit hoved er på kroppen. Hov, jeg kom til at lave en kjole. Så laver vi bare lige nogle øjne her og der. Jeg tror, jeg er klar. Jeg er klar. 3, 2, 1. Wow, jeg gjorde det godt. Nej, prøv lige at se mig. Ej, nej, du er snydt. Nej, jeg har ikke. Jo, du har. Mor, jeg har sat med lukket øjne hele tiden. Yeah. Altså, mit det er sådan lidt hulter til pulter. Det har du for dig. Men du kan se, der er nogle ben her, og der er en kjole, der måske sidder op i dit hoved. Men nu skal vi vise endnu flere evner, fordi at næste lyder... Slik jer selv på albuen. Det er der ikke nogen mennesker, der kan. Kan du huske, jeg kunne det sidst? Kunne du? Ja. Har du kunne det? Mm. Det er jo ikke der, du skal slikke, det er albuen. Det er som om min arm er sådan knogleagtig. Jeg har for spids en albu til det her. Altså sådan, min arm den er længere end min krop nærmest. Ej, det æder med dårligt. Ej, man skal have en kotunge før, det giver mening, ja, det her. Den klarede vi heller ikke super. Men jeg kan huske, at jeg klarede det godt sidste gang, så. Det tæller det der. Hvad sker der, Naja? Du kan sgu da godt. Næsten i hvert fald. No. Spis en ske med smør. Ej, det er bare så ulækkert. Dun, dun, dun. Er du klar? Tre, to, en, nu. Ej, okay, ej! Okay. Okay, faktisk lidt lækkert. Jeg får sådan et risengrød-vibe. Spis et stykke rugbrød på 12 sekunder. Er det 12 sekunder mange?
12 sekunder, det er 12 sekunder. Ej mor, hvorfor er der gulerødder i? Hallo, jeg gider ikke have gulerødder i. Mor, kunne du ikke bare have været chokolade i stedet? 3, 2, 1, go! Five igen. 12 sekunder! Det var også fintet. Okay. Det er vi ikke blevet bedre til. Den næste lyder også. Byt tøj, så hun tager dit tøj på, og du tager hendes tøj på. Okay. Altså, jeg prøver nærmest din størrelse. Extra small, det prøver jeg også. Men hvorfor? Jeg vil også have solbriller på. Nej, du skygger lidt for mig. Det var jo super sjovt lige at sammenligne de her videoer fra 6 år siden og nu til dags. Jeg begynder at gå op i størrelserne, hvor du er. Den passer dog faktisk. Der er ikke sket så meget med mig. Jeg synes, at vi gjorde det godt, og jeg håber også, at de synes, det var sjovt at se forskellen. Og tak til Morten, som var med. Jamen selv tak, Naja. Og så håber jeg bare, at I får en fortsat god dag. Og så ses vi selvfølgelig i næste video eller vlog, hvad det nu ender med. Adios!